På vores aktuelle sæsonmenuer er der altid året rundt nogle signaturretter. Det er klassikere, som selvfølgelig ændrer sig lidt efter årstiden. I øjeblikket kan du smage vores hjemmerøde laks med friske grønne asparges og rævesauce. Og også vores dejlige hummersalat, som ændrer sig selvfølgelig lidt fra årstid til årstid, men den er altid et sikkert hit. Og så er der indbagt kalvemørbrad eller beef wellington, om man vil. Og kender man Gordon Ramsay, så ved man, at det er en af hans favoritter. Vores beef wellington, den er viklet i skagenskinke og spinat og trancheret ved bordet og så videre med to saucer og hjemmelavet pomfrit. Og sidst men ikke mindst er der også altid en signaturret for vores franske konditor Fabien. Og i øjeblikket er det nye danske jordbær, som er gratineret med vinskumsauce eller sauce sabayon, om man vil. Og så er der ikke andet for mig at sige velbekomme og på gensyn.